Og yes, I ved hvad tid det er blevet, mine damer og herrer. Det er blevet den tid på måneden, hvor man får menstruation. Slap af, din joke. Det er den tid på måneden, hvor vi får... den tid på ugen, hvor vi får... reward. Fuck sig, jeg prøver at lave noget sjovt. Jeg tror bare, jeg skal holde op for det comedy der. Det fungerer ikke. Kunne du også godt tænke dig at få fingrene i nogle dejlige, lækre, saftige FIFA coins? Jeg snakker om FIFA coins. Så kan du tjekke buymmog.com ud for at få markedets nok absolut billigste coins. Vi har god service, hurtig levering, og så er det selvfølgelig 100% trusted. Og hvis I bruger koden Krause the checkout, så kan I få 10% rabat. Alle køb er på eget ansvar. Ja, yeah, anyways, lad os bare i stedet for fokusere på noget, jeg kan finde ud af, og det er at åbne pakker. Så here we go. Vi kan se først og fremmest her, vi har så jeg selvfølgelig spillet FUT Champions, hvordan det gik mig. Jeg ved faktisk ikke, om jeg laver en recap. No, God! No, God, please, no! Jeg fik 11 wins. Så, decent rewards, det er som det plejer, kan man sige. Og lad os egentlig bare bringe ud i det. Vi kan se, vi har selvfølgelig først og fremmest to sjældne guldspillere, 84 plus, og... Det er lige hurtigt Team of the Week frem en gang her. Vi kan også lige tage et kig på denne uges Team of the Week, som egentlig er egentlig det samme, som da jeg lavede rewards video i sidste uge. Fordi der er ikke noget kommet nyt endnu, mens jeg optager den her rewards video her i hvert fald. Igen, en Militao kunne være decent, resten af det er pretty much sådan dead. Så lad os se, om der gemmer sig noget godt. Ah, en 87 der reager, ved du hvad, vi tager det i den næste. Et eller andet decent EA, come on man, hvad er det her? Savage Chiellini, to fucking centerbacks. Arme her ligner lidt mere opendig, så vi går med Chiellini. Og så har vi altså de her fem FUT Champions spillere, eller vi har tre forskellige picks, som vi kan vælge imellem. Fem, pretty much den eneste gode, der er rent faktisk Militao. Så det vil sige med andre ord, alt andet bliver bare fodret. Lad os se, om I er i gavmild ved os. Vi får, vi får faktisk alligevel, vi får både en Aspas, og vi får hende også en Jonathan David igen. Han har efterhånden fået så mange special cards, men altså kan man overhovedet bruge ham endnu? Det ved jeg ikke helt, men 88 rated, prøv at høre, han er egentlig bedre, du kan få på det her Team of the Week. Der er ikke mange gode, så I guess I'll take it. Vi hopper til den næste, please. EA, vi får en Kovacic, let's fucking go. Det var, jeg sad faktisk lige og tænkte, hvis det ikke skulle være Militao, hvis det skulle være en af de andre gode spillere, så skulle det være Kovacic. Vi fucking tager ham. Så har vi den sidste, Militao, please. Hvis vi får Militao, så det ikke, så bunder jeg resten af min fucking flaske små fugle, jeg brugt her den anden af den der challenge video. Come on, lad os se, om han kommer frem, han kommer ikke frem. Nah, shit. Low-key er det glad for det egentlig, fordi det havde ikke været en god idé. It could have been killed. Anyways, vi får en Chavis Simons. Vi tager ham det. Og dermed så har vi altså spillerne her. Det var lidt skuffende. Det var pænt skuffende. Men så er det godt, der er masser af flere packs, hvor det kommer fra. Så vi har en helvedes masse her. Også et ret decent pakker faktisk. Og selvfølgelig, hvis vi går længere hen, jamen, så kommer vi også hen til vores FUT Champions Rewards, hvor vi rent faktisk har alle de her. Vi har også den her. Det er to sjældne spillerpakker, to spillerpakker på 83 plus. Vi har 10 spillere 83 plus. Vi har den her Icon Pack, den gemmer sig selvfølgelig. Og så har vi de her kampagnepakker også. Super, super vigtigt. Dem har vi også liggende, og dem... glæder jeg mig også til at åbne, så der er masser af packs i vente. Lad os da egentlig bare komme i gang med dem. Vi ligger ud med at få et board. Hvem får vi her? Hvor står Joe Ramos? Faktisk ikke dårligt. Det der med FIFA's rated igen. Jeg tænker foder, og jeg tænker egentlig også, hvis vi får nok gode spillere i nogle af de her packs her, så kunne vi sagtens lige gå ind og lige lave nogle flere SBC's og åbne den her pack-opening her. Så prøv at høre, der kan sagtens komme mere spændende, men det kræver selvfølgelig, at I giver os noget godt. Sergio Ramos, det er en god start. Nej. Tag et board igen. Okay. Spansk igen. CB igen. Vi fik simpelthen Sergio Ramos igen. En Team of the Week. Hey, why not? Hvem tager vi her? Er det en... Nå. Okay, det var en Wright. Er det Ian Wright? Nej. Nå, det er Haji Wright. Oh, han kender vi sgu da godt. Okay, altså. Stadig shit. Men. Nice. Okay, så jeg er sådan pretty much efterhånden flået igennem de pakker her. Og det har været pissehammerende elendigt. Vi har fået en anden 44 spiller, det var Tadic. Og ellers har det været virkelig, virkelig shit. Og jeg har det sådan, vi har 4 af de her 75 plus. Det er først den her hen omkring, det begynder at blive lidt bedre. Og så har vi selvfølgelig ultimative pack. Vi har FUT Champions Rewards. Vi har vores Team of the Week pack og så videre. Og så har vi den her mega pakke. Så igen, det skal tippe nu. It's time to go! Det var godt nok... det har været... Wow, wait, what the fuck? Hvorfor er det her kort blot, og der kommer ikke... Hvad? Vent lidt, hvad? Altså, det værste er, det kan være, at det er det mest normale nogensinde. Jeg har aldrig set det her før i FIFA. Altså, blå kort plejer at være sådan reserved til sådan professionelle spillere. Comedy. Vent, det skal jeg lige have fundet ud af, hvad fanden det går ud på. Nå, jeg kan så lige afslutte efter at åbne de der 4,75 plus. Ja, det var shit. Jeg fik ikke noget godt overhovedet. Så nu har vi dem her. Nu er det, altså igen, vi har to sjældne spillere på 81+, vi har to sjældne spillere på 80+,
2 spillere på 83, så har vi 10 spillere på 83 plus. I gotta be honest, det har været totalt elendigt. Altså, legit det mest interessante, vi har fået i den her video. Det var det der Manchester City-logo i blåt lige før. Videre til 2 spillerpakker, der får vi her, og vi får en Joey Tielemans. Okay, fair. Jeg ved ikke, hvorfor jeg lige kort tænkte det brønde, ikke? Fordi jeg kunne ikke engang se, at det var en walkout. Vi har endnu en af dem. Igen, jeg sad og lavede de her specifikke i går, jeg havde egentlig håbet på noget lidt bedre. Det har været totalt shit indtil videre. Vi får en walkout her. Let's fucking go. Hvem får vi? Vi får Trent, brother. Jeg tror, jeg har pækket Trent sådan 7 gange eller sådan noget. Jeg har ikke pækket Trent så mange gange, som Vinicius Junior drippede udenom ham i Champions League. I watched that. Oh well, vi har vel så egentlig kun 5 pakker tilbage, fordi jeg som sagt ikke åbner den her. Det er fucking nu, jeg har sagt det er nu så mange gange, men nu er det virkelig nu. Det er lige nu. Vi får en walkout. Vi får en... Oh, vi får Van Dijk! Vi får en Virgil Van Dijk igen. Jeg har ham legit liggende i klubben som låst. Jeg skal lige lave en SBC med ham, så jeg kan gemme den her nye i klubben. Okay, jeg fandt low-key på en rimelig nice mulighed faktisk. Jeg laver den her player pick. 87 plus, hvor vi enten kan få en almindelig hero eller World Cup hero. Jeg lavede lige den her først. Jeg åbner resten af pakkerne, og så laver vi de her 2 andre her, så vi rent faktisk kan blive der den, så vi åbner den senere. Så igen, det er bare lige stay tuned. Der kommer et player pick også. 2 hours later. Vi er tilbage på de her få pakker, der er igen. Hvad får vi her? Sergio Busquets. Okay, igen. Easy forward. Det er faktisk ikke så dårligt igen. Så 125k packen. Let's go. Kan vi få? Vi får en walkout. Nice. God start. Og det er selvfølgelig Thomas Müller. Det er selvfølgelig Thomas Müller. Literally i min sidste pack opening sagde jeg, hver gang det er tysk walkout, det er altid Thomas Müller. Det er aldrig andre. Så er der altså lige den her. Ikke den her. Den her. Blandede kampagnepakke. 85 plus. Vi kan få ind en once to watch, out of position, winter wildcards, eller... Okay, det er faktisk for mange forskellige. Vi kan også få en team of the year nominees, eller en future stars, tror jeg. Hvad står FF for? Future, fremtidige, foot. Nå, foot fantasy. Undskyld, det er foot fantasy spiller, vi kan få. Okay, med det, mine damer og herrer. Lad os se, hvad I har gemt til os. Først og fremmest, selvfølgelig får vi en foot fantasy. Ikke overraskende overhovedet. Brasiliansk CDM. Vi tager en Fernando. Fair. Det var så, jeg vidste, det ville blive Foot Fantasy, brother. Det er det, man får i hver eneste gang, man laver den her pakke. Det er altid en Foot Fantasy. Men igen, husk på, det her det er ikke den sidste pakke, vi åbner. Men lad os starte med den her Premium Team of the Week pakke. Mest af alt, fordi jeg har ikke de store forventninger. Altså igen, der er Militao, og that's it. Så lad os se, om vi rent faktisk kan få ham i det mindste. Det kunne være nice. Får det brasiliansk frem, det gør der ikke. Goddammit, hvem får vi så i stedet for Berardi? Berardi er faktisk så ret decent kort. Det får vi ellers Masuaku, ja. Han ryger, og ham her håber, han ryger straight til Discard. Således mine damer og herrer, SBC'en er klaret. Normal eller World Cup Hero. Jeg har ærligt ikke store forventninger. Fordi jeg tænker bare, at du får sådan 5 picks, og de alle sammen er bare sikkert sådan en normal hero. Og så er det sådan lidt, well, så er der meget lidt af det, der er godt i hvert fald. Men lad os se, hvad der kommer frem. Og vi får... Oh, vi får faktisk en Dinatale. Low key, er det faktisk rimelig godt, right? No. Lad os gøre det. Lad os gå med ham. Faktisk det. Anna kan sige det. Mine damer og herrer, tak fordi I så med alle sammen. Smid like, video, hvis I nød den. Subscribe, hvis I mere. Og peace out.